vej. Jeg har et enkelt mål. Pokémoner fanger jeg. Min vilje er af stål. Jeg vil rejse ud i det blå. Leve overalt. Og jeg vil træne Pokémon. Det er noget jeg har valgt. Det er jeg og mig. Vi gør livet til en leg. Det føles af og kæmper for verdens fred. Det siger sig selv. Det kræver både mod og held. Vi må bare hjælpes ad. Pokémon. Jeg skal fange dem.